Den første er body cracking, og den går på 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og en gang til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den næste, nummer 2, går altså 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altså igen, jeg tager den lige igen. Skuldrene tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så for at skære den ud i pap. Når skuldrene går tilbage, går brystet frem, så det bliver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den aller sidste, måske også den sværeste, Headless Houseman. Den går sådan her: samlet ben, lås ryggen, tag hovedet frem, skuldrene frem, hovedet tilbage, hovedet frem, skuldrene frem, hovedet frem, skuldrene frem, hovedet, skuldrene. Og en god ting i den er at holde sig på brystet. Det giver en fornemmelse af, at der er lidt mere styr på det hele. Vi kan lige tage den igen fra siden. Eller lad os tage den forfra. Samlede ben. Jeg holder mig på brystet. Tager hovedet frem. Skuldrene. Hoved. Skulder. Hoved. Skulder. Og lidt lir. Yes. Headless Houseman.